Når du skal montere din trailer på bilen, er der nogle ting, du skal være opmærksom på. Du starter med at fjerne hængelåsen fra låsekassen, split. Så trækkes splitten ud af låsekassen og sættes i igen. Og sæt meget gerne hængelåsen fast på låsekassen, så har du det hele samlet, så du ikke kommer til at miste nogen af delene. Så slipper du håndbremsen, og det er vigtigt, at den ligger helt ned mod bilen. Og så kan du bruge næsehjulet, hvis traileren skal trilles et stykke, før den bliver sat på bilen. Og for at få traileren til at sidde fast på anhængertrækket, så kan man bruge næsehjulet. Hvis man drejer det helt op, så vil det ske automatisk, at traileren går ned og tager fat om anhængertrækket. Så er der en sikkerhedswire, som er vigtig at montere så tæt på anhængertrækket som muligt. Og der er et kabel. Det 13-polede skal lige drejes en gang, når det sættes ind, så plastikfladen kommer til at ligge vandret. Og det er vigtigt, at plastikstykket inde i stikket sidder vinkelret, som vist på billedet. Så skal næsehjulet sættes op, og det trækkes helt op og fastgøres, så det ikke falder ned under kørsel. Og det er altid vigtigt at sikre sig, at næsehjulet sidder godt fast. Så skal lysene tjekkes. Det gør du ved, at du tænder din bil. Og så prøver du at blinke til begge sider. Og prøver at bremse.